Syrien er der meget krig. Mange lande hjælper Syrien med at komme ud af konflikterne, men det resulterer i, at der er mange mennesker, der bliver dræbt, og mange uskyldige, der dør. Vi mener ikke, at det er godt, at andre lande sætter militære styrker ind for at løse konflikterne. Der må være andre muligheder, man kan løse konflikterne på, uden militær indgreb og uden vold og våben. Her har vi nogle måder, man kan løse konflikterne på uden militær indgreb. Men det vil ikke altid virke, så vi har også fundet nogle muligheder med militær indgreb. Jeg synes ikke, at militær indgreb kan løse konflikterne nede i Syrien. Det kan ikke motivere et menneske, og det tager tid at motivere folk, og man kan ikke tvinge nogen til en løsning ved at angribe dem. En militær indgriben kan aldrig være løsningen på en konflikt. Det kan derimod være den sidste løsning overhovedet. Man kan fx forestille sig en hurtig reaktionsstyrke, som kan skille parterne ad, når konflikten er ved at blive voldelig. Vesten kan vælge at udføre bombeangreb mod de lagre med kemiske våben, som Syrien har. De kan også vælge andre bombemål, som f.eks. våbeninstallationer og Assad-regeringens efterretningstjenester. Fordelen med denne type angreb er, at Vesten gør det hurtigt, og det vil kortvarigt svække præsident Assad. Men ulempen er, at det er det eneste, man gør, for man kan aldrig stoppe en borgerkrig med luftbombardementer. En anden mulighed er at give oprørende våben og militærtræning. Ulempen ved denne aktion er, at man kan komme til at støtte de forkerte. Fordelene er derimod, at man lader syrerne kæmpe deres egen krig. For efter et bombeangreb skal man enten selv sætte styrker på landjorden, eller også skal syrerne selv kæmpe videre. Når vestlige lande vælger at udføre en militæraktion mod et andet land, er det også en mulighed at sætte militær på landjorden. Det er den mest ekstreme mulighed. Med militær på landjorden kan tropperne beskytte flygtningelejrene og andre hårdt ramte områder, og på den måde skabe sikre zoner. Det kræver et enormt engagement, og det kræver mange penge og soldater.